vi sætter en evolutionsbiolog og en præst sammen, og så skal de være rygende uenige, og så smider vi lige en astrofysiker med ind over for at se, om det ikke bare lige kan ruske op i konflikterne. Mm. Men det er jo langt fra en konfliktbog. Men vi er dog ikke hele tiden enige. Nej, så på den måde, så bliver det jo lidt interessant. Ikke? Ja. Det er jo der, hvor meningerne brydes, og hvorfor er det, vi ikke lige har det samme take her. Ja. Vi har forskellige metoder, kan man sige, i hver vores videnskab. Vi leder og spørger efter noget forskelligt, men vi spørger alle sammen efter nogle svar, som på en eller anden måde handler om mening og sammenhæng. Og det er det, vi har talt om. Ja. Og det er måske det grundlæggende for os alle tre. Jamen, vi søger alle sammen en mening og prøver så at komme med et bud på, hvad er meningen? Og hvis der ikke er en, hvorfor søger vi den så? Mm. Ja. Men der er jo en. Jamen, der er 8 milliarder.